Vidste du, at den danske sygeplejerskekohorte er en af de største og mest socialt velafbalancerede kvindekohorter i Europa? Og at du får adgang til data helt gratis via Rigsarkivet? Måske så kender du allerede den danske sygeplejerskekohorte, men har ikke set data. Det kan også være, at du aldrig nogensinde har hørt om den, og du heller ikke har hørt om Rigsarkivets forskningsdatasamling, som er gratis. Så i den her video, der vil jeg kort fortælle om den danske sygeplejerskekohorte og hvad det er, der gør den så speciel, og hvordan du kan få adgang til data. I 1993 der blev kohorten etableret. Oprindeligt så havde den til formål at undersøge de langsigtede konsekvenser af brugen af hormoner hos kvinder i overgangsalderen. Mere end 30.000 sygeplejersker i alderen 44 år og op efter, bosat i Danmark og medlem af Dansk Sygeplejerskeråd, blev valgt som målgruppe for undersøgelsen. Det var netop sygeplejerskerne, der blev valgt som målgruppe, fordi de med deres faglige baggrund formodes at kunne give sikre helbredsoplysninger om sig selv. Samtidig så er der tale om en stor mængde kvinder, som var let at identificere på baggrund af Dansk Sygeplejerskeråds medlemsregister. Undersøgelsen den varede 3 runder, og alle 3 runder resulterede i høje svarprocenter. I 1993 der var svarprocenten 86%, og i 99 76%, og igen i 2009 der var svarprocenten 86%. Resultaterne viste, at behandling med hormoner ikke har en beskyttende virkning mod hjertekarsygdomme, blødninger eller blodpropper i hjernen for kvinder i overgangsalderen. Derimod så er risikoen for at udvikle brystkræft større. Resultaterne viste også, at behandling med hormoner har en beskyttende faktor over for de hyppigste brud, man ser i forbindelse med knogleskørhed, men kun så længe kvinden er i behandling. Resultaterne medvirkede til, at Sundhedsstyrelsen udarbejdede en anbefaling af brugen af hormonbehandling for kvinder i overgangsalderen. Selve datasættet fortæller noget om sygeplejerskernes motion, kost, alkohol og rygevaner samt deres helbreds- og sygdomsoplysninger. Sygeplejerskerne har også svaret på spørgsmål vedrørende medicinsk behandling. Fordi vi alle i Danmark har et CPR-nummer, som går igen hver gang vi bliver registreret i et register, såsom Landspatientregisteret, eller hvis vi deltager i et forskningsprojekt, så er det muligt at koble datasættene med relevante registre eller forskningsdata, og på den måde generere ny forskning. Du behøver dog ikke at være forsker for at få udleveret data. Er du interesseret i den danske sygeplejerskekohorte og studerende, så har du mulighed for at ansøge om adgang til en anonymiseret version af data. Der er 3 grunde til, at den danske sygeplejerskekohorte er et af mine yndlingsdatasæt. For det første så er det stadigvæk et af Europas mest velafbalancerede kvindekohorter. For det andet så har alle 3 runder en høj svarprocent. Og for det tredje så dens detaljerede sundhedsoplysning gør det muligt fortsat at generere ny forskning. Vil du vide mere om den danske sygeplejerskekohorte, så kan du gå ned i linket herunder og læse mere og bestille data. Vil du hellere gå på opdagelse i Rigsarkivets forskningsdatasamling, så gå ind på www.sa.dk/find og husk at klikke af i forskningsdataboksen. God fornøjelse.